Tror os vi har set det meste af det her land. Fundet temmelig mange skoler interessant, men kun én kunne få os til at blive. Vi er her, hvor det går ned, længe ind i evighed. Hvis du vil, så tag med os. Der er intet som G-E-E. Der er intet som G-E-E. Efterskolelivet, det var det bedste år. Jeg tror ikke du helt forstår. Der er intet som G. Fra sætte en ny standard. Vi prøver bare at fortælle dig, om det er det indre eller det ydre, der tillader, så det er det bedste i Danmark. Ja, vi mener bare, at det er det bedste, vi nogensinde har. Det er den ægte var, alt er som et væk herfra. Vi står og venter, og hvad her får jeg på lidt en gang, ja. I lærer os 24/7, for I både på G, og med efter vi stopper. Lad der nogensinde at være 20, der er ikke noget, som G, vi lukker. Vi stråler, vi håber, vi er sammen her for evigt, for vi er her, hvor det går ned, længe ind i evighed. Hvis du